Har I gang i fiksen i dag? Det er gang i fiksen i dag, ja. Det er godt. Hej. Hej. Det kan godt blive to fiskeburger. To fiskeburger, yes. Det klarer vi. To fiskeburger, ja. Eller små drik, eller hvad? Nej, jeg har mit eget. Nå, hvad er det? Det ser da meget specielt ud. Det er mjød. Tør mjød. Jeg skal nok sætte på. Tror du ikke, man kan drikke lidt mjød til noget fisk? Det tror jeg. Det tror jeg. Det ligner sådan noget vildvin eller sådan noget. Har du noget? Jo, glas eller hvad? Ja, jeg synes, at du har noget glas, jeg kan bruge. Skal du have en kort eller hvad? I et øjeblik. Havde du et glas til mig? Ja. Skal det være et snapsiglas, eller skal det være et stort? Nej, det her, det er tørt mjød. Det er ligesom Det er ligesom vin. Ja. Sådan et vin glas. Jeg gerne vil beskinke det også, hvis Gør vi det? Ja. Det klarer vi. Hvad er det for noget fisk, vi bruger til jeres Det er kuller. Fra? Det er fra Færøerne. Det er det bedste af det bedste. Er det det? Ja, det er det. Du skal ikke have to glas, det kan jeg godt lide. Ja, ja. Hvorfor du det? Skal du klage dig? Nå, du har to burger, så tror jeg, at du skal have to glas. Ah, det behøver ikke lære, det er min chauffør. Nå, så må jeg tage det selv. Ja, det tænker jeg. Skal vi prøve? Har du prøvet det her før? Nej. Så tester vi. Så tømmer vi den, du. Du er det ikke mere. Det ser du siger. Det er skål. Skål. Den er god. Den er god. Den er god. Hvad smager den af? Så fint. Ja, det var lige det. Men det er til fisk, tænker jeg. Det er et andet slags vinsmag. Ja. Det er ikke vin. Det er mjød. Ja, det er mjød. Det siger de, det er mjød. Nej, den er god. Den er god. Skål. God fiskeburger her. Må jeg se? Bum. Det er lige kommet. Hvad putter du viser det i? Det er Ja, nu står det helt stille. Er det coleslaw? Det er coleslaw. Coleslaw og chili, sweet chili sauce. Ja. Og så er det det der. Den hedder sesamfrø. Sesamfrø. Okay, hvor kommer opskriften fra? Og mayonnaise. Opskriften? Er det der opfører du? Nej, det er en af mine gode venner, der har lavet den. Okay, den er rigtig god. Ja, den er god. Skal du køre, du vil have? Det er så store, det er ikke en pakke minutter. Jeg tænker, det bliver lettet. Det tror jeg. Sådan, så kommer der lige sådan ind. Ja. Så er det. Så er den klar. Tak for det. Velbekomme. Tak for god det. Aften. Tak.